Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Roblox. Jeg tænkte, vi skulle spille det her spil. Så jeg tror bare, vi går ind i det og starter. Men jeg har ikke sagt, at jeg har begyndt lidt. Men jeg har ikke lavet så meget, så jeg skal lige se. Det er fordi altid, når der kommer monstre, så skal vi lige se, om der er nogle andre hus, der er ledige til, at man kan komme ind i den. Så ja, skal lige have bygget nogle der. Men de vender den samme vej, så det er nødt til at bare se sådan her ud døren. Det er fordi, at de andre hus her kan jeg gå ind i, hvis jeg lige ikke kan selv være inde i mit hus, for jeg kan lave så meget. Så jeg går ind i de her hus, fordi jeg ikke har lavet så meget, når der kommer monstre om 10, 9, 8, 7, 6 år til det. Så jeg prøver lige at se, om jeg kan nå noget. Okay, det kan jeg ikke. Så kommer monstre nu. Så er jeg nødt til at gå ind i et hus. Jeg kunne lige se ham der, han faldt ned. Herovre står der, hvor mange penge jeg har. Vi venter lige til, at det der tæller ned, til jeg kan komme ud igen. Jeg venter lige til... Jeg kan lige se, hvad for nogle bloks jeg kan bruge. Han kunne komme herop. Så fik jeg penge herovre. Det er fordi vi har sådan nogle glas, og så tænkte jeg, at jeg kunne bygge 2 af det her, og så, nej, jeg bygger egentlig kun et, fordi det her gulv, så bygger jeg et af dem her, og så bygger jeg 2 glasmure, sådan 2 rækker med glas, så skal jeg bare hele vejen rundt. Så det tager meget lang tid, men heroppe så står det stadigvæk, hvornår der kommer monstre. Det. Og herovre står der, hvor mange penge jeg har lige her. Men jeg ved ikke helt, hvad jeg skal, når jeg kommer op på første etage. Herovre står der, hvor mange likes jeg har. Jeg har 4 likes med det her hus. Jeg skal bare lige have bygget lidt mere, så tror jeg får flere likes. Men jeg er sindssygt dårlig til at lide, fordi der er huller overalt. Det her. Det er lidt svært, når man skal lade det her, man er langt væk. Nu skal jeg i et andet hus, fordi heroppe så kunne jeg se, at der ikke er så lang tid til, at der er monstre. Det er der nu. Nu skal jeg herinde. Hallo, har I set hans hus hernede? Der er 3 stole her. Og 2 træstammer. Og så her. Og det er bare en udvej. Og så er der et hul i hans væg. Og heroppe så er der nærmest ingenting. Og han har 4 døre til at komme ind i det andet her. Hvorfor kan han nærmest ikke være her? Sådan der. Endelig. Nu hopper jeg bare ned, fordi der er ikke så lang tid tilbage. Så er den færdig.
Det er fordi, når jeg får de her blogs, det skal jeg egentlig have penge til at købe herinde, til at kan købe alle mulige ting her af. Alt muligt. Det til alt muligt. Det her til alle etagerne nærmest. Så jeg skal først bruge blogs, og så skal jeg bruge den her. Og jeg skal her over. Og jeg tror snart jeg er færdig med det her, med den her farve. Jeg ved ikke, hvorfor jeg hele tiden siger, at sådan, nu er der det tid tilbage, nu er det tid tilbage. Nu skal jeg bruge glas. Det her. Jeg ved bare ikke, om det skal være en anden farve. Skal det det? Det ved jeg ikke. Det er lige meget. Nu tror jeg snart, jeg skal ind i et andet hus, fordi mit er ikke højt nok til, at monstrene ikke kan komme ind. Jo, kun dem, der ikke er så store. Det får vi at se. Jeg håber ikke, det er kaninerne. Nu er der monstre. Ej, jeg sagde, jeg håber ikke, at det er kaninerne, og så er det bare kaninerne. Nu skal jeg lige, i hvert fald, skal vi se det her hus herovre. Hvorfor er det bare sådan her? Hallo, man kan nærmest ikke engang komme op i hans hus. Jo, kun hvis jeg kunne bygge på hans, der hvor hans hus er. Hvorfor er der så mange med, når der ikke er sådan mange huse her omkring? Sådan der. Skal jeg bare lige have glas igen? Jeg ved ikke, hvorfor jeg hele tiden ser glas. Amen, jeg falder hele tiden ned. Skal jeg have den? Hvorfor laver jeg hele tiden fejl? Jeg skal den der, og så der, og så. Jeg skal ikke slette noget. Hallo, hvis det er sådan nogle firkantede nogen, så kan de ikke engang komme herop, og det er mærkeligt, hvorfor de ikke kan det. Så jeg håber, det bliver dem til at bare kan bygge her stadigvæk. Men monstrene kan egentlig ikke komme op ind ad døren, så, men det kan dem, der er med i spillet, det kan de godt, fordi at man kan godt gå ind ad hinandens døre. Jeg håber, men stadigvæk 4 likes. Hvorfor er det hele tiden 4? Tallet 4 er med. Det her jeg ved hvorfor. Nu tror jeg snart, jeg skal ind i et nyt hus. Jeg skal først lige prøve at se, hvad for nogen det er. Hvis det er de der dog. Nå, det er den der. Det kan sagtens komme her. Det er det sjove. Det kan komme op over alt nærmest. Nu dør. Hallo, alt når jeg dør, så gør den bare sådan her. Jeg kan ikke dø heroppe, står hvor meget liv jeg har, nu dør jeg. Mit hoved ligger bare der, hele min krop ligger bare der. Må jeg bare lige vente til det væk.
efter mig. Nu har jeg lavet det her, så tænker jeg bare nu, at jeg skal lave lidt mere. Nu er jeg egentlig bare i gang med... Hvorfor kan jeg ikke se sådan mere af det her? Ja, nu satte jeg den rigtigt. Jeg ved ikke, hvornår der er ikke så lang tid til, at der kommer monstre igen. Hvorfor er der egentlig monstre med i det her spil? Jeg skal lige gå. Nu vil jeg bare sige tak for, at I så med i den her video. Husk at like og subscribe. Og I kan skrive ned i kommentaren, om jeg skal lave en ny video, hvor jeg laver det igen med den her, men så laver jeg bare videre. Vi ses.